treårig HF for ordblinde i Glamsbjerg. Er du ordblind, kan du få tilrettelagt din toårige HF over 3 år. Uddannelsen og fagene er nøjagtigt de samme. Du får bare mere plads i skemaet til ordblindeundervisning hver uge i alle 3 år. Du får hjælp til alle de mange hjælpeprogrammer på computer og mobil, som ordblinde kan bruge for at gøre skoledagen og opgaverne lettere at overskue. Du lærer, hvordan du strukturerer din læsning og overskuer dine opgaver. Mød Helle, som er ordblind og har valgt at tage sin HF over 3 år. Jeg har valgt at tage den her uddannelse, fordi man kan tage den over 3 år som ordblind, strækker timerne ud over 3 år, og så er jeg ikke har helt så mange eksamener på samme tid. Fag og eksamener fordeles ud over 3 år. Vi er en lille skole med et trygt skolemiljø, hvor alle kender alle, og vi hjælper dig hele vejen igennem din uddannelse. Du følger sammen med andre ordblinde unge igennem de 3 år. Ring til Lise Lotte, som er HF-vejleder på 62 65 66 27 og få en snak med hende om de gode muligheder, der er for at få støtte til at blive HF-student på 3 år på HF og VUC Fyn i Glamsbjerg.